Hej, og velkommen til min video. Som I ser, så er det lidt mørkt, men det er simpelthen fordi, prøv at se, lidt sne, vi har fået herude, og vores bil den holder hernede med lys på. Så nu går René og Laura lige ved at grave, for vi skal jo have bilen ind i garagen. Men der er kommet så meget sne. Jeg kan også se, den bil holder derovre, den er helt væk i sne. Og vi har jo slet ikke prøvet at have så meget sne i et par år. Altså, det er helt vildt det her snestorm, vi har fået heroppe i Nordjylland. Jeg kan også lige prøve at vise jer noget herude. Og som I kan se herude, det er helt vildt. Nu render vi simpelthen forbi den ind. Prøv at se cyklen her. Det er helt vildt alt det sne, vi har fået her. 1. december. Så står de lige der. De kunne så ikke få bilen ind endnu. Så vi har fået vinter i Nordjylland. Og vores julenæste, han er helt væk. Og cyklen. Og ja, vi skal også skrabe sne her. Ude. Så det er blevet en vinter. Så nu så I lige lidt, hvordan vores vejrsituation er lige nu. Vi har lige været i Spar og handle, og det gik der sådan nogenlunde, men der er rigtig mange driver ude på vejen, så det er jo godt, René han kørt. Men som I kan se her, så står de herude nu, og vi kan ikke få bilen ind for sne. Men vi håber, det lykkes, når de har fået gravet noget mere herude. Det er ikke så nemt at se for gardiner. Min lille bil. Jeg har jo været ude at køre reklame. Men det måtte jeg jo lige opgive, fordi jeg kunne simpelthen ikke køre ude. Det er skøjet rundt, og jeg tog dreje rundt og bremse vendingerne. Hvad lader han gøre lige, så man kan se dem. Men som sagt, så er det jo 1. december. Og Rasmus, han fik de her julekalender til morgen. Af næsen. Så den ene, det er sådan en Mads julekalender. Den har fået. Det tror jeg nu, det falder meget god jord med ham. Det kan jeg vist godt lide, det der her i. Og så har han fået sådan en tips julekalender. Så er det sådan en masse små pakker tips her i. Det var han nu også tilpas med. Så det fik de af næsen i morges. Jeg kan se, at Rasmus han ikke spiste den pose tips endnu, han fik i julekalenderen. Og Laura, hun har fået sådan en kinder julekalender her. Det tror jeg nu også, hun er tilpas med. Og så har hun jo også fået sådan en tips julekalender. Og så har de jo også skrabekalender, som de har fået af deres farmor. Som hun har skrabt i juletræ på i dag. Det er jo den til 100.000, så det håber vi, hun får. Men det er jo ikke sikkert. Så nu må vi se. I morgen skal de også have noget for næsen af. Men det er jo sådan det, de har fået i dag. Og nu ligger Balt her. Han kan helt finde ud af det her vejr. Og jeg er ved at lave toast til aftensmad herude, fordi vi skal jo... Det skulle lige være nemt mad i dag, fordi vi skulle lige over i det her møgvejr og hente noget nemt mad. Vi skal jo også ind og have set alle julekalenderen, der kommer i aften. Så det bliver lige nemt mad i dag. Men nu har I set lidt, hvad der sker i Mejlby i dag. Jeg kan egentlig også vise jer, vi har fået en hundekalender her til Balder. Og jeg har fået den der julekalender fra Spangsberg af René. Og René han har fået en, der hedder Jul i Nordty af mig. Og så har jeg lige fået sådan nogle gavepapir her af min søster, fordi vi giver hinanden pakkalender. Så den fik jeg også af hende i dag. Så det er jo også godt at få. Det kan man jo altid bruge i den her december måned.
Men nu er jeg slut videoen af, så jeg kan få lavet en masse toast til de to derude, de vil dø sult. Sådan skal det i hvert fald lyde nogle gange. Så nu vil jeg slutte videoen af, og husk nu at abonnere, vi bliver så glade, og I må også godt like og alle de der ting. Og så laver vi en masse nye videoer her hele december måned til. Så tak fordi I så med. Hej hej.